Savner du også nogen at lege med? Så bør du overveje Viborg Kampsport. Her får du nogle rigtig gode oplevelser og en masse nye venner. Vi har det sjovt, og alle kan være med. Vores trænere er dygtige, og vores medlemmer bliver lige så dygtige. Vi kombinerer skæg og ballade med seriøs træning og lærer dig fede ninja-tricks. Så hvad venter du på? Find mere information på vores hjemmeside og kom til en gratis prøvetime og se, om det er noget for dig.